til det her webinar, Faglig udvikling og trivsel, hvor står folkeskolen nu? Mit navn er Carsten Strømbæk Petersen, og jeg er vært på det her webinar. Det er det første af en serie på i alt 6 webinarer, hvor VIVE sætter fokus på, hvordan skolerne kommer videre med at få folkeskolereformens mange elementer ind i hverdagen. Hvad er status for reformen, og hvilke gode eksempler er der fra skoler og kommuner på de tiltag, der i praksis kan omsætte reformens ambitioner om bedre læring og trivsel i skolen? VIVE's evaluering af folkeskolereformen viser, at der fortsat er et stykke vej til at få en skolehverdag med blandt andet bevægelse i undervisningen, åben skole og andre af reformens tiltag. Det kan være en af årsagen til, at reformen foreløbig ser ud til at have begrænset betydning for elevernes faglige resultater og trivsel. Men VIVE's 4 rapporter, altså evalueringsrapporter om emnet, indeholder mange forskellige konklusioner fra betydning af kommunal styring, skoleledelsens autonomi og til betydningen af de ekstra fagtimer. Webinaret er en del af den samlede formidling fra evalueringen af folkeskolereformen, og som er finansieret af Børne- og Undervisningsministeriet. Nu her så vil seniorforsker Vibeke Myrup Jensen og seniorforsker Bente Bjørnhold fra VIVE give et rids over undersøgelsens overordnede resultater og på tværs af de 4 rapporter. Herefter vil chefkonsulent Christian Lamhauge Rasmussen fra KL perspektivere oplægget og lægge op til en debat og kommentere. Det vil være muligt for jer at komme med spørgsmål til oplægsholderen. Det kan I gøre nedenunder på Q&A-knappen. Det vil være sådan, at jeg samler op efter oplæggene, og så stiller jeg spørgsmålene til oplægsholderne. Men nu her, så giver jeg ordet videre til Vibeke og Bente. Så, I skulle meget gerne kunne se min skærm nu. Så må jeg se, om jeg kan få det her til at fungere. Sådan. Kan I se min skærm nu? Ja, det er super spændende med det her. Det er jo sådan lidt første gang, vi står med det her. Så lad os se, hvordan det går. Nå, det jeg vil fortælle lidt om først, det er sådan helt overordnet vores resultater i sådan et lidt et helikopterperspektiv i virkeligheden. Og jeg vil prøve at spille det lidt op imod de intentioner, der var med reformen. Og bagefter vil Bente så give lidt et muligt bud på de mulige forklaringer på, hvorfor det ser ud, som det gør. Og bagefter vil Christian perspektivere vores resultat. Det helt primære formål med folkeskolereformen var jo at fremme elevernes læring og trivsel, så alle kan blive så dygtige, som de kan. Men hvis vi ser her på figuren, så er det jo ikke så ligesom, at karakterniveauet i både i dansk og matematik, det har været nogenlunde det samme fra 2012 frem til 2018. Og hvis nu jeg kunne lave et andet smart med min mus, så er det andet super. Ja, fra 2012 og frem til 2018, der kan vi så se, at der er sådan en rimelig stabil udvikling i karakterniveauet, både for folkeskolerne og også de frie grundskoler. Og det har jo, til trods for, kan man så sige, at det jo er folkeskolerne, der primært har været påvirket af reformen. Et perspektiv på det her resultat er jo, jamen okay, reformen har måske ikke endnu formået at give det her faglige løft, som det vi har forventet. Men omvendt, så kan vi jo også godt se, at det jo ikke er, fordi karakterniveauet som sådan er faldet i årene efter reformen, hvilket jo var den her periode, hvor at skolerne skulle implementere den her meget omfattende og ambitiøse reform. Hvis vi ser lidt på nogle andre læringsmål, sådan som elevernes engagement og deltagelse og trivsel, jamen, så er billedet måske lidt mere kritisk. Søjlerne i den her figur, den viser ligesom forskellige udviklingen fra 2014 til 18, hvor de røde, det er ligesom for mellemtrinet, og de turkise, det er for udskolen. Hvis vi ser på engagement, jamen, så er der stort set ingen udvikling over tid, men hvis vi ser på deltagelse i klassediskussioner, i gruppearbejde og elevernes trivsel, jamen, så er der sådan lidt en negativ udvikling. Den negative udvikling har været størst i udskolingen, men ligesom vi ser den samme trend på mellemtrinet.
Man kan selvfølgelig altid diskutere det her, er det en stor nedgang? Nej, altså i og for sig, når vi siger sådan noget minus 1-3 procentpoint, så er det ikke fordi, det er noget, der får os til at, ligesom at løfte øjenbrynene, men selvfølgelig, hvis vi begynder at have en tendens for, at det er en ændring på minus 7 procentpoint, så er det også en substantiel ændring. Vi har også set lidt på, hvordan de her reformelementer, hvad de har haft af betydning for elevernes læring og trivsel. Og den her tabel, den skal ligesom give en oversigt over de utrolig mange analyser, vi har lavet på det her område. Så hvis du har sådan et blankt felt, jamen så betyder det, at vi ikke har været i stand til at se nogle statistisk sikre resultater. Men hvis vi så har et plus, jamen så betyder det, at vi har haft positiv sammenhæng. Og hvis der er et minus, jamen så betyder det, at der har været en negativ sammenhæng. Når vi sådan ser på tværs af det hele, jamen så er der stort set ikke noget at komme efter i de faglige resultater. Altså vi ser ikke særlig mange beviser for, at de her reformelementer endnu har haft en betydning for elevernes læring. Det er ikke det samme, at vi ikke finder noget, er jo ikke det samme som, at det ikke kan fungere. Det kan også lige så godt have noget at gøre med, at det vi måler på, det er hyppigheden. Så altså, hvor meget bevægelse der for eksempel er i dansk, og jo, som jo ikke siger noget om indholdet. Ser vi derimod på trivsel, så har vi lidt flere resultater at komme med. Altså i overvejende grad er der den her positive sammenhæng mellem, at der bliver implementeret eller de her gennemført de her reformelementer, og en positiv sammenhæng med til elevernes trivsel. Vi har også set lidt på, eller vi har forsøgt at sammenligne skoler, som mener, de i høj grad har implementeret for eksempel bevægelse, og med skoler, som i meget lav grad, altså dem, som ikke er kommet så langt med implementering. Og der ser vi også en, kan man sige, en lille forskel i trivsel, hvor at de skoler, der er nået længst med implementering, det er også de skoler, hvor at eleverne trives bedre. Et andet reformintention, det var det her betydningen af en sociale baggrund for elevernes faglige resultater. Det var noget af det, vi skulle mindskes, altså at vi har den her forøgning i social mobilitet. Og når vi ser på tværs af alle vores resultater, jamen så er det ikke rigtig lykkedes at give de mere ressourcesvage elevgrupper et fagligt løft fra, når vi sammenligner fra før til efter reformen. Men altså selvfølgelig har vi eksempler på, at det kan ske. For eksempel så har vi vist, at lektiehjælp, det er noget af det, som synes i højere grad at virke for de elever, som ikke har kunnet få hjælp hjemmefra til deres lektier. En anden form for reformintention har været det her med, jamen det var ikke kun en længere og mere varieret skoledag, som sådan skulle implementeres. Det var også, kan man sige, mere og bedre undervisning, og det havde lidt særlig meget om det her med, at den enkelte elevs behov skal tilgodeses. Og vi har set på rigtig mange forskellige aspekter af undervisningen. Og her nævner jeg bare lige to resultater. Altså, og det første, det handler om det her med ro og orden. Der var også noget fokus på, altså i de der, kan man sige, aftalen bag reformen, der var der også et fokus på det her med ro og orden, og at der skulle være noget opkvalificering i forhold til klasserumsledelse. Men det vi ser der, det er, at der er faktisk en positiv udvikling fra før reformen til efter i andelen af klasser, hvor dansk og matematiklærerne er gode til at skabe ro i timerne. Og vi ser faktisk også, at der er en sammenhæng mellem, at de elever i 9. klasse, eller i 8. og 9. klasse, der går i en klasse, hvor læreren er god til at sørge for ro, jamen de klarer sig også bedre ved folkeskolens afgangsprøver. Et andet interessant aspekt, det er det her med undervisningsdifferentiering. Altså det vil så sige, den virkelighed, at skolerne står i, det er jo, at jamen, du har måske en meget forskelligartet elevgruppe, og du har til opgave at løfte niveauet for dem alle sammen. Og så derfor har vi også spurgt ret meget ind til det her med oplevelsen af undervisningsdifferentiering. Og det vi ser på de spørgsmål, vi har brugt, det er, om der er ikke den store ændring i elevernes vurdering af lærernes undervisningsdifferentiering fra 14 til 18, men vi ser samtidig, at når lærerne, de lærer, der formår at sikre passende faglige opgaver til eleverne, jamen så bliver eleverne også samtidig mere engagerede, og vi ser, at de oplever i højere grad, at opgaverne er spændende, og de deltager mere aktivt i undervisningen.
Og fra vores kvalitative analyser, så kan vi også se, at der i en undervisningsdifferentiering, det er noget af det, der betyder noget. Altså det er ret vigtigt for elevernes motivation. Og det handler også særligt om de, kan man sige, de faglige dygtige elever, at det er også særligt dem, der i tale sætter det der med at få nogle opgaver, der passer til deres niveau. Det er ret vigtigt for deres motivation. Så samlet set, så har der jo været sådan ret, kan man sige, spredte resultater af reformens virke indtil videre. Men spørgsmålet er selvfølgelig, jamen, hvad kunne vi forvente efter 4 år? Så vores sidste måling, vi har lavet, det var i 2018, altså 4 år efter, at reformen blev sat i værk. Det man skal huske, det var, at reformen blev født med mange frihedsgrader. Altså skolerne og kommunerne skulle selv definere indholdet af reformens elementer. Og det vi kan se, når vi spørger skolelederne, jamen, hvor langt er I nået med den her implementering, jamen, så er det over en bred kamp under halvdelen af skolerne, der er nået langt med implementering af reformelementerne. Hvis vi for eksempel ser på understøttende undervisning, jamen, så er der for eksempel 40% i 2018, som vurderer, at vi har i høj grad implementeret understøttende undervisning. 40%, jamen, det betyder samtidig, at der er 60%, som ikke i høj grad har nået det. Men det man jo også skal huske, det er jo stadigvæk, at der er en meget kraftig positiv udvikling her. Altså fra 16 til 18 er der en ændring fra 25% op til 40%. Og det vi kan udlede af mange af vores analyser, jamen, det handler jo om, at det her implementering, det tager tid. Det er også det, forskningen viser os. At det er særligt for eksempel forskning fra Sverige, som viser, at det kan tage mellem 5 og 15 år at implementere så store reformer. Men vi har også omvendt, kan man sige, eksempler for USA, hvor at det er sådan meget radikale indsatser og meget fast implementeringsstruktur, så kan man godt lave hurtige ændringer. Så det er ikke, at ting altid tager lang tid, men selvfølgelig skal det tage noget tid og ligesom at finde formen i den her reform. Ja, men det var egentlig det, jeg havde valgt at ville fortælle, og så vil Bente sige lidt om mulige forklaringer bag. Ja, så er det mig, der skal prøve at finde nogle forklaringer på det her, eller ud fra de undersøgelser, vi har lavet. Og det har vi prøvet at stille op, som ligesom at sige, hvad er der nogle forklaringer, vi kan finde på medarbejderniveauet blandt lærere og pædagoger, er der nogle forklaringer på ledelsesniveau, og er der nogle forklaringer på det kommunale styringsniveau. Og jeg tror, det er vigtigt at påpege, inden jeg går i gang med det her, så er det jo ikke sådan, at man skal fuldstændig implementere det her en til en. Man skal jo ligesom overveje, hvad er det, der giver mening i vores kontekst, hvis der er noget, der giver mening, og hvis det kan være til inspiration, og ellers så tænker jeg også, at der er inspiration at hente på de fremtidige seminarer. Jeg vil starte her med at finde nogle forklaringer, som vi kan finde på lærer- og pædagogniveau. Og det niveau er rigtig, rigtig vigtigt, fordi det betyder rigtig meget for implementeringen, men også fordi, at man i stigende grad ligesom uddelegerer den her implementering ud i klasselokalerne og som en del af undervisningen. Så derfor spiller lærer og pædagoger en ret vigtig rolle. Det er ret vigtigt i den sammenhæng, at vi finder, at lærer og pædagoger de er ret enige i, at det her det skal ikke være sådan en mekanisk implementering, at nu skal vi, og en checklist, nu har vi implementeret det her reformelement. Det skal ligesom have et fagligt indhold. Og det er også nogle af den modstand, der nogle gange har været ved nogle af reformelementerne, men får det ikke, altså, så er det, handler det om, at man ikke mener, at det nødvendigvis har det her faglige indhold. Hvis vi så kigger på den tabel, der er nederst her i sliden, så kan vi se, at der faktisk over tid er en stigende opbakning blandt lærere og pædagoger til, eller en vurdering i hvert fald af, at de her reformelementer har en positiv betydning for elevernes læring. Og det kan man sige, det er der mellem 42 og 44% af lærerpædagoger, der mener i 2018. Ikke så meget for åben skole, kan vi se. Og det betyder selvfølgelig også, at der er nogen, som ikke mener, at det i høj grad er tilfældet, men på den måde skal vi se, at der er en stigende tendens. Det, der dog er vigtigt, det er, at det tager rigtig lang tid at implementere de her reformelementer. Det er der bred enighed om, og især hvis de skal have det her faglige indhold, så er det rigtig vigtigt, at man har tid til ligesom at udvikle elementerne og ligesom få dem tilpasset til den kontekst, man så er i som lærer eller pædagog. Og særligt blandt udskolingslærer og lærer på mellemtrinet
har man en skepsis over for, om den tid, man bruger på at udvikle sådan en undervisning, der ligesom bakker op om de her reformelementer, om den står mål med det udbytte, som eleverne får ud af det. Det er meget, meget vigtigt det her med, at man ligesom giver det her et fagligt indhold. Hvis vi så er jeg jo nu. Hvis vi så kigger lidt på. Jeg prøver lige. Godt. Hvis vi nu ser lidt på ledelsesniveauet, og der er mange sammenhænger og meget forskning, så viser vi, at ledelse har en betydning, og det finder vi faktisk også her i forhold til folkeskolereformen. Og vi kan se, at på de skoler, hvor lederne har ligesom en klar fokus på et reformelement, eller har en handleplan for implementering, der er der også, de skoler, de implementerer også i højere grad det her reformelement. Så det er den positive historie i det. Men det er selvfølgelig også vigtigt, at man samtidig oplever, at lærerne og pædagogerne oplever en vis faglig frihed til at definere indholdet af det enkelte reformelement, hvis det skal give mening i deres kontekst. Og der kan vi se det her med, at hvis de selv får mulighed for at indholdsdefinere det konkrete indhold, jamen så har det også en positiv betydning for eleverne. Det er samtidig vigtigt i den her sammenhæng at understrege, at det kan vi se på de kvalitative data, at lærerne efterlyser en ledelsesmæssig retning for flere reformelementer, så de ikke står alene og de kan i klasselokalet med den her store opgave, det kan være at implementere de her reformelementer. Men samtidig kan vi se det her med, at den her form, at flere og flere ledere har fokus på det her med at have fokus på at motivere lærerne, og sikkert anerkende deres arbejde og har nogle høje forventninger til eleverne. Og hvis lederne har den ledelsesstil, så har det faktisk en positiv betydning for implementering af reformens elementer, og samtidig også for lærernes motivation og samarbejde, hvilket måske er mere naturligt. Jeg vil bare kort sige lidt om det her med ledelsen og betydningen af det, sådan overordnet set, og særligt den del omkring faglig ledelse er der meget mere om på torsdag, når der er en særlig specifik seminar om det. Men det, der er vigtigt i forhold til ledelsesvilkår, det er, at det var også et mål med reformen, at man ligesom skulle have mere fokus på ledelse i folkeskolen. Og der kan vi se, at det er faktisk også sket i den forstand, at man har et større fokus på ledelse, og i stigende grad, men ganske vist marginalt, varetager lederne i højere grad ledelsesopgaver i form af personaleudvikling og strategisk ledelse og den ting. Vi kan imidlertid også se, at det er, at lederne arbejder rigtig, rigtig meget, og de arbejder også meget mere, end de gjorde før reformen, eller meget mere, det er jo altid relativt. Men i gennemsnit så arbejder de faktisk 2 timer mere om ugen, og de kommer i forvejen fra et relativt højt niveau. Men samtidig er der en oplevelse både blandt lederne selv, men også blandt lærere og pædagoger, at de har en oplevelse af, at lederne mangler tid. Og det kan også være med til at forklare nogle af de ting, som ligger nede i de andre elementer, som også var det her med den faglige ledelse, som skulle prioriteres i forbindelse med folkeskolereformen. Det var blandt andet på den ene side det her med, at man er ude og observere og give feedback i undervisningen, og på den anden side det her med ligesom at arbejde med data og have nogle møder og ligesom følge op på den del sammen med lærere og pædagoger. Og man kan sige, mens det her med observation, feedback og drøftelse af undervisningen, vi kan ikke finde nogen effekt på elevernes resultater i den sammenhæng, og det kan vi så i højere grad i forhold til det her med at tale om mål med fokus på eleverne. Men det kan I høre mere om på torsdag. Det her med manglen på tid er med til at sige noget om, at der måske er en ret stor uoverensstemmelse mellem de intentioner, lederne har, og hvad de faktisk gør. Vi kan i hvert fald se ret store forskelle på, hvad lederne siger, de gør, og hvad lærerne oplever, at lederne gør. Og det kan der være mange forklaringer på, og dem dykker vi også mere ned i på torsdag. Hvis vi så ser det her dilemma eller den ambivalens, der er i forhold til, som jeg på den ene side sagde, at man må godt tage en ledelsesmæssig rolle og ligesom lave nogle handleplaner for lærerne i forhold til, og pædagogerne i forhold til implementeringen, men samtidig give dem nogle faglige frihedsgrader. Det samme finder vi faktisk i forhold til den kommunale styring. Man kan sige, at der er rigtig langt fra den kommunale styring ud til eleverne, men vi finder faktisk, og det er måske endda endnu mere overraskende, og samtidig i overensstemmelse med de teorier og internationale undersøgelser, der er, at vi finder faktisk, at hvis kommunerne sætter nogle mål for, hvad de vil med skolerne, så har det ikke nogen selvstændig betydning på eleverne og for eleverne. Men hvis det er kombineret med en høj grad af autonomi til lederne, altså skolelederne, får lov at definere indholdet af, hvordan man realiserer de mål, så har det faktisk en positiv betydning
for elevernes resultater, både i trivsel og i forhold til faglige resultater. Og så kan man sige, at det er måske negative, eller det er jo sådan set, at der er en tendens til siden 2014, en bevægelse mod både mere målstyring og mindre autonomi. Og det kan man sige, det er jo ikke så godt for den udvikling, hvis det er. Hvis vi så dykker ned i at sige, hvad handler det om? At det handler sådan på en eller anden måde igen det her med at navigere mellem på den ene side noget styring og noget retning, og på den anden side noget autonomi til selv at definere og indholdsudfylde. Det vi kan se, når vi taler med skolelederne, så er det, at de synes, det faktisk er rigtig meningsgivende med at have en fælles kommunal retning. De føler sig større sikkerhed i deres ledelse og har nogle kollegaer og en kommune at læne sig op af. Det, der er problemet, det er faktisk, at der er alt for mange tiltag, der er alt for mange initiativer fra nationalt hold, kommunalt hold og for den enkelte skole, som ligesom gør det svært for skolen og lederen at sætte sin egen retning og gøre, at man mangler tid til ligesom at implementere de tiltag, der nu er i bund, kan man sige, eller ligesom følge dem til dørs. Og det samme ser vi faktisk også i niveauet mellem skoleledere og lærere og pædagoger, at også mange lærere og pædagoger oplever, at der bliver sat alt for meget, mange initiativer i søen, og det er, man får ikke rigtig fuldt op på, om det rigtig faktisk havde den virkning eller den effekt, som man gerne vil have. Så har jeg taget en lille slide med her til sidst, som handler om det her med, at resultatstyring er mere end mål. Og når det er, så er det fordi, der er jo noget sjovt, det er jo ikke bare sådan, at man så skal gå ud og sige, nu skal vi have en rigtig masse mål, fordi så får vi nogle gode resultater, og så skal vi give noget autonomi samtidig, fordi de ting hænger jo også sammen. Jeg tog en lille sjov resultat, man kan sige, hvor meget det reelt påvirker, men der er faktisk, vi kan se, hvis man har for mange mål, i hvert fald i kvalitetsrapporterne, så har det en negativ betydning for elevernes faglige resultater. Igen, der er lang vej her, men hvis man bygger lidt videre på de teorier, de andre typer af resultater, vi har fundet, så kan vi se, at der er behov for et fokus og en retning som kommune, men det skal selvfølgelig være, men det skal selvfølgelig ikke være fuldstændig uklart eller fuldstændig ensidigt i forhold til, hvor man vil hen, eller men det skal heller ikke være fuldstændig ensidigt på, at vi skal simpelthen have løftet de her elever herop til det her tal. Altså det skal ikke være det, der er fokus, hvis det skal gøre en forskel. Så er det vigtigt, at man følger op i en faglig dialog mellem både skole, mellem kommune og skoleleder, og mellem skoleleder og lærer og pædagoger. Og det er der, hvor vi kan se, at det faktisk giver en eller anden form for mening, at man på en eller anden måde får koblet det pædagogiske og didaktiske og den læringsorienterede til nogle af de her mål og resultater. Det vil sige, at vi skal ligesom have forklaret, hvorfor er det, at tingene hænger sammen, som de gør. Og det kræver ofte nogle meget mere detaljerede oplysninger om den enkelte elev eller den enkelte klasse, end nogle af de her databaserede resultater kan gøre, i hvert fald testresultater. Så derfor er det også vigtigt, at man har en dialog, der handler om, at man bruger nogle forskellige typer af data, som ikke alene handler om testresultater, men lige så meget kan være trivselsdata, sygefravær eller de kvalitative observationer og oplevelser, som findes blandt personalet eller på skolerne. Så det, der er vigtigt for, at det her skal give mening, er også, at man skal have nogle læringsunderstøttende initiativer, frem for at det er et snævert tilsyn. Så vil jeg gerne give ordet til Christian. Tak for det. Der er meget, man kunne tage fat i. Både jeres glimrende oplæg og de forskellige publikationer, men jeg tror bare, at jeg vil starte med den der helt overordnede konstatering af, at følgeforskning rummer jo sindssygt meget spændende viden. Så indledningsvis, tak for et stort og flot arbejde. Altså, det er godt, og det er vigtigt, at vi har sådan noget som følgeforskningen. Den har jo set på rigtig mange forskellige elementer af arbejdet med reformen og på sammenhængene mellem den. Og der er jo vildt meget spændende data at dykke ned i. Det har jo givet sådan en masse interessante indsigter og også kastet lys på de blinde vinkler, fordi som I selv siger, så er det jo ikke sådan en rosenrød fortælling om et bragende succes med fuld implementering af reformens indhold over alt og massiv faglig fremgang og ikke et øje, der er tørt. Men der har følgeforskning heldigvis kunne bidrage med en masse perspektiver, også på nogle af de områder, hvor det har været svært at få til at lykkes. Men også de forhold, der har positiv betydning. Altså for eksempel er understøttende undervisning integreret et fagopdelt undervisning, har større positiv betydning for eleverne. Og det er jo sådan nogle ting, vi kan arbejde videre med.
Og så er det jo selvfølgelig også vigtigt, at følgeforskningen, det er kun et blik og en vinkel ud af rigtig mange mulige ind i, hvordan praksis ser ud i folkeskolen i dag i forhold til reform og andet. Og den har jo det her klare kvantitative fokus, og det giver rigtig mange spændende indsigter, men der er også rigtig meget, vi ikke kan se, og det peger jo så på en masse områder, som det kunne være interessant at undersøge nærmere og arbejde videre med. Og det bringer mig så lidt til en anden perspektiv, nemlig at set ud fra et KL-perspektiv, der ville det være ærgerligt, hvis vi nu bare gik tilbage til årlige offentliggørelser, prøvekarakterer og resultater, nationale tester, trivselsmålinger, og så de der drøb af undersøgelser, der kommer en gang imellem. Altså jeg synes, at der er behov for, at vi løbende følger udviklingen i skolen på en meget mere systematisk og sammenhængende måde, sådan så vi får et bedre grundlag for at tage beslutninger om skolen. Jeg har jo ikke en konkret form, men det kunne være fedt, hvis nogen måske fik til opgave sådan løbende at følge og beskrive udviklingen i folkeskolen, og det kunne både være sådan nøgletal, egne undersøgelser og at samle op på, hvad der har været af resultater af nye undersøgelser. Så vi fik noget mere sammenhængende, fordi jeg synes debatten om følgeforskning og debatten om resultaterne har været meget præget af sådan cherrypicking, altså at folk udvælger bestemte resultater på baggrund af en eller anden dagsorden, de har, og som de så går ud og kommunikerer om. Altså for eksempel, lektiehjælp virker ikke alle steder, så den skal enten styrkes eller afskaffes, afhængig af hvem der spørger, og det samme med bevægelse og åben skole. Men der kommer jo sjældent særlig meget ud af det, andet end nogle skarpe overskrifter i medierne. Og der kunne jeg jo godt have et fromt ønske om, at man ligesom etablerede en eller anden form for ramme, hvor de væsentligste aktører om skolen ligesom satte sig sammen på baggrund af et kvalificeret vidensgrundlag, og så arbejdede sig frem til et eller andet fælles udfordringsbillede, som der er behov for at følge op på, og hvad især forpligtede sig på, hvad man vil gøre ved de udfordringer. Det tror jeg kunne skabe en langt større grad af ejerskab og forpligtethed hos parterne, og dermed selvfølgelig også en langt større grad af kontinuitet og holdbarhed i udviklingen af skolen. Ja, i forhold til indholdsresultater, så synes jeg egentlig, der er så mange, der er interessante, at det vil føre for langt at skulle komme ind på sådan et udvalg, så jeg vil egentlig hellere bruge tid på et par overordnede pointer. Altså jeg tror, en ting, der bliver helt centralt i at bruge viden fra følgeforskningen til at arbejde videre med den varierede motiverende skoledag, det er at stille, som I også nævnte, skarpere på den konkrete praksis. Altså følgeforskning ser jo meget på, om nogle bestemte faktorer er til stede eller ej. Altså i hvor høj grad bruger man åben skole, hvor mange skoler er nået langt med implementeringen af understøttende undervisning, hvor meget bevægelse er der i skoledagen. Men jeg tror, at i forhold til at få de resultater, som vi gerne vil have med reformen, er det meget mere interessant at se på, hvad er det for en konkret praksis, man har ude på skolerne i forhold til de her elementer. Altså, hvor og hvornår giver det for eksempel mening at bruge bevægelse i undervisningen? Det giver måske rigtig god mening i indskolingen til at automatisere viden og færdighederne, talstafet. Men det giver måske ikke lige så meget mening at lave stafet med kemiforsøg i udskolingen. Altså, det er ikke helt det samme der. Og der tror jeg, at vi også er inde ved at røre ved noget centralt, fordi jeg tror, at en stor del af udfordringerne med at få reformen til at give den faglige effekt, vi gerne vil have, det handler også om, at reformens konkrete greb og virkemidler, altså åben skole, understøttende undervisning, bevægelse osv., er kommet til at skygge fuldstændig for de overordnede intentioner. Altså, hvad var det for en skoledag, hvad var det for en undervisning, det var meningen, at eleven skulle have? Fordi nogle gange så glemmer vi havde jo nogle ret markante udfordringer i folkeskolen ved indgangen til reformen. Ikke mindst i forhold til at sikre lige muligheder til alle, hvor der var og er nogle ret voldsomme og sådan helt grundlæggende uacceptable forskelle på den start, børn får i livet, afhængig af deres sociale baggrund og indvandringsbaggrund og køn osv. Og så havde vi jo forskning, der pegede på, at mindre akademiske undervisningsformer, mere fokus på at anvende stoffet i praksis, en undervisning, hvor eleverne er mere aktive, og deres behov og interesser bliver inddraget mere, og der er plads til fordybelse, men det kunne gøre en positiv forskel, sammen med bevægelse i øvrigt. Og det er jo den type af undervisning, den skoledag, den praksis, der var intentionen med reformen.
det der var pointen i, at skoledagen skulle være mere varieret og motiverende. Men der synes jeg desværre, at i arbejdet med reformen, og det gælder på alle niveauer, har der været for meget sådan fluebindsimplementering. Altså for meget fokus på, i hvilket omfang bestemte elementer formelt var til stede. Åben skole, hak, bevægelse, hak osv. Og det gør, man har glemt lidt formålet med elementerne, altså den praksis, man gerne vil. Og det der er jo mange grunde til. Jeg tror faktisk, det har spillet en ret stor rolle, at ministeriet i forbindelse med reformimplementeringen har fokuseret netop rigtig meget på, hvad indebærer de her enkelte elementer, og hvordan får vi dem til at virke, og hvor meget skal de være der. Og så har man forsømt lidt at fortælle den store fortælling, og sætte nogle billeder på den praksis, man gerne vil fremme. Og der tror jeg så nu som parter, hvis vi skal gribe det her og bære det videre, der er det helt vildt vigtigt, at vi i fællesskab alle sammen arbejder videre med at sætte de her billeder på praksis. Altså at vi, de nationale parter, men især ude på skoler og kommuner, bliver skarpe på, jamen, hvad er det for en undervisning og en skoledag, vi gerne vil have, der skal møde eleverne? Hvordan får vi eleverne motiveret? Og så først og fremmest, hvordan får vi struktureret skoledagen efter de læreprocesser, vi gerne vil give eleverne? Mere end at indrette den undervisning, eleverne får efter det, der er lettest at planlægge, eller det, vi plejer at gøre. Og så skal vi simpelthen benhårdt fokusere på at organisere skoledag og undervisning efter det. Fordi ellers så bliver det sådan halen, der kommer til at love med hunden. Altså, det bliver de der rigide hensyn til, om alle elementer nu fylder tilstrækkeligt i skolen, om der er åben skoleforløb nok osv., der kommer til at fylde. Og der tror jeg simpelthen, vi skal vende det om. Begynde i intentionerne og den store fortælling, det der giver mening, og så bruge de elementer, der støtter op om det, og spørge for eksempel, du ved, hvordan kan understøttende undervisning komme til at give mening for praksis? Hvordan kan den komme til at give en god og motiverende skoledag for eleverne? Og det er jo ikke fordi, at vi ikke skal overholde loven, men jeg tror måske, at vi skal være mindre nidkære, og mindre fokusere på enkeltdelene og mere på sammenhængende. Og så selvfølgelig huske, at det er helt afgørende at tilpasse arbejdet med de her elementer til kontekst. Altså, hvad er det for nogle muligheder? Hvad er det for nogle behov, man har lokalt? Det vil være sådan en helt overordnet indflyvning til, hvordan tænker jeg, at vi kommer videre herfra? Tusind tak for kommentarerne, Christian. Og tusind tak til Vibeke og Bente for oplæg. Lige nu er der mulighed for at stille spørgsmål til oplægsholderne. Og der er ikke kommet nogen, men imens I tænker jeg godt og grundigt om, så kan jeg jo stille spørgsmål til oplægsholderne, fordi nu Christian han nævner jo undervejs det her med, i hvert fald at der er et solidt kvantitativt datagrundlag. Men hvad er egentlig datagrundlaget for evalueringen? Kan I sige lidt om det? Jeg tænker, det er et spørgsmål til Vibeke eller Bente. Det er ikke fordi, vi sover. Vi har bare lidt, ikke så meget styr på teknik, tydeligvis. Det er et kæmpe datamateriale, der er blevet indsamlet. Uden tvivl om det. Altså, der er jo blevet indsamlet survey-data hver år fra 14, 15, 16, 17 og 18, hvor at det er nogle ret omfattende spørgeskemaer, der er blevet delt ud til alle niveauer, altså fra til lærerne, til lederne, til eleverne på både i indskolingen og i mellemtrinet og i udskolingen og på det kommunale niveau. Og altså det gennemsyrer, og skolebestyrelsen har vi faktisk også været involveret, og forældrene har vi også spurgt. Så altså der er et ret, kan man sige, heftigt kvantitativt materiale, og det er selvfølgelig også, som løfter det ret meget. Men derudover er der faktisk også lavet utrolig mange interview. Altså vi har været ude på rigtig, rigtig mange skoler, og igen talt med forskellige niveauer. Det der kan man sige ved den her meget, altså det med det kvalitative, det kan, det er jo at gå i dybden. Og det er måske, kan man sige, det hvor vi har skulle nå omkring mange emner, når vi har lavet de her interview også, at det selvfølgelig ikke måske har levet op til præcis alt det kvalitative interview ellers kan. Så jeg tænker, at Christian har jo også en ret god pointe med det her med at sige, at hvis vi skal fokusere på indholdet, det kan vi jo også godt være med til at understøtte, ved ligesom at spørge noget mere ind til det.
Og vi har for eksempel også rapporter, som for eksempel går alene på indskoling, altså mere, hvor det er et mere fokuseret emne, hvor man ser på, jamen, hvordan fungerer understøttende undervisning faktisk i indskoling. Og der er rigtig mange gode eksempler på, hvor de har været mere en kvalitativ rapport, hvor man har været ude og virkelig både observeret og lavet rigtig mange interview på de samme skoler for at få netop det her dybde indblik. Jeg ved ikke, om du har noget at tilføje, Bente. Jo, men jeg vil sige, jeg ved, at det er også et ret omfattende kvalitativt materiale, og jeg tænker, når man laver sådan en rapport, altså jeg tror i forvejen ikke, at der er nogen, der anklager os for at lave korte rapporter, og når man så skal lave, vi forsøger faktisk nogle gange at prøve at lave det lidt kort, og det betyder også, at man kan ikke udfolde alle de kvalitative pointer. Så jeg tænker egentlig, noget af det, man skal prøve at holde øje med i fremtiden, kan jeg så håbe, det er jo også nogle af de artikler, der kommer, og vi vil gøre vores bedste også for at formidle de resultater, enten i forskningsartikler, det er der nok ikke så mange, der læser, men så om ikke andet også mere end populære tidsskrifter, som nogle af jer forhåbentlig læser. Så der er en masse ting, der også kommer ud fra det kvalitative, tænker jeg. Men det er selvfølgelig også, vi er jo ikke didaktikere, så det er også tit den der dialog med nogle af jer, som ved mere om den konkrete undervisning, hvis vi skal så tæt på. Tusind tak. Der er kommet et spørgsmål mere her, og det handler, og Vibeke, jeg tænker, det er til dig, fordi det handler lidt om det her med, at du nævner, at der er faldende trivsel. Og så bliver der spurgt til her, hvad er sammenligningsgrundlaget? Er det kun sammenlignet inden for folkeskolen, eller er de frie grundskoler også med i sammenligningsgrundlaget? Når det gælder trivsel, så er det kun folkeskolerne, der er med her. Hele vores survey, de er kun gået ud til folkeskolerne, og det er faktisk kun den ene figur, jeg har vist jer med de frie grundskoler, hvor de var med. Det er det eneste tidspunkt, hvor vi egentlig inddrager de frie grundskoler. Ellers er alt andet for folkeskolerne. Tak. Så er der kommet et spørgsmål her, og det er, vi henviser nu her til, at der det næste på torsdag, det næste webinar omkring faglig ledelse, så bliver der spurgt her, der bliver henvist til et webinar på torsdag angående ledelse og samarbejde med lærerne. Er det noget, I ser som et stort problematisk område? Både og. Jeg tænker, at det er et stort spørgsmål at skulle svare på. Jeg tænker, det er nok af mig, der skal svare på det. Det er i hvert fald en del af reformintentionen, det her med faglig ledelse, altså pædagogisk ledelse. Det var en del af reformintentionerne. Og der kan man sige, der har man måske lagt meget vægt på, især den del, der handler om observation og give feedback. Og det er ikke sikkert, det er den vej, man skal gå, så det er også lidt en åben diskussion, ikke? Fordi det, altså, og hvordan gør man det i praksis? Hvordan får man tid til det? Det er helt klart, at der er nogen i medarbejdere, der savner en faglig pædagogisk sparring i deres arbejde. Og det er så spørgsmålet, om det er skolelederen, eller afdelingslederne, eller vejledere, eller kollegaer, der skal lave den. Det kan man sige, det er jo altid et spørgsmål. Men der er i hvert fald helt klart nogen, der føler sig lidt alene derude. Så jeg ved ikke, om jeg vil sige, det er et problem. Det er jo også altid sådan, men det er jo i hvert fald noget, man arbejder med, og måske kunne man også blive bedre til det. Jeg ved ikke, om du har svar på spørgsmålet. Tak for det, Bente. Så bliver der spurgt, om I kan sige lidt mere om det her med observation, feedback og drøftelse af undervisningen ikke rykker så meget. Ja. Det er et stort. Altså vi kan prøve at sige, vi har en masse forklaringer, mulige forklaringer på det. Det kan både, og det, der vil jeg nok, hvis man er meget interesseret i det, så synes jeg, man skal komme på torsdag, hvis det er muligt, eller så har vi også nogle forklaringer, der kommer også en podcast senere, som man kan prøve at høre. Mulige forklaringer, ganske kort, det er en forskellig oplevelse blandt ledere og lærere i forhold til, hvad der rent faktisk foregår i den her observation og feedback. Altså ved lærerne overhovedet, hvad det handler om? Det handler om tid i forhold til, om lederne rent faktisk altså kommer ud og laver den her observation og feedback, og giver de overhovedet feedbacken, så det giver mening for lærere og pædagoger. Fordi
altså, og det er rigtigt, det er faktisk lidt underligt resultat, for internationalt kan vi se, at det faktisk har en positiv betydning, når man laver observation og feedback som leder på medarbejderne i skolen. Men den samme resultat finder vi faktisk også i andre, eller ikke vi, men andre, mine kollegaer og forskningskollegaer, finder også, at der ikke er en sammenhæng i dansk sammenhæng. Og det kan selvfølgelig også være, at man har en særlig kultur i Danmark for, at man ikke gør det her. Altså vi kan jo ikke sådan helt gå hen og sige, hvad er den konkrete forklaring på, at vi ikke finder en sammenhæng. Det handler blandt andet om implementering, hvordan man gør det, som jeg sagde, og det finder vi primært faktisk ved at koble inden for den samme skole, hvad siger lederne, hvad siger lærerne, og også om vi kan se, om de oplever det samme. Det gør de faktisk ikke rigtigt, så det er jo i hvert fald en forklaring, men ellers er der også det her med tid og fokus, og så er der også en sidste forklaring, som handler også om, at om lederne egentlig føler sig kompetente til egentlig at varetage den her faglige ledelse, eller man uddelegerer. Og det er helt klart, at der er også en tendens til, at lederne i stigende grad uddelegerer, særligt den faglige ledelse faktisk. Men det skal jeg nok være mere præcis på og sige mere om på torsdag, hvis man har lyst til at komme. Tusind tak, Bente. Så er der en, der godt kunne lide Christians kommentar med fluebenens implementering. Og spørg lidt forsigtigt også her, kunne det være et problem, altså ovenikøbet et nøgleproblem, at det måske er en top-down implementering af reformen, snarere end at man har arbejdet med at skabe medejerskab hos lærerne? Er der nogen, der har en kommentar til det? Altså hvis jeg selv skulle svare lidt på det, jamen så der er jo ingen tvivl om, altså det historiske og tilblivelsen, det er jo så en ting til side, men jeg tror i hvert fald, at herfra og frem er der jo ingen tvivl om, at et nøglespørgsmål i at få det til at virke fra nu af og frem vil være at få medarbejderne mere ombord. At få skabt nogle mere fælles billeder på, hvad er det, vi vil med det her? For jeg tror nogle gange, nogle af de der sådan lidt løsrevne aktiviteter og implementeringer, det handler om, at man måske ikke har givet plads til, eller har haft lejlighed til, at få folk ordentligt ombord og sige, hvad er det, vi mener med det her sammen? Hvad kunne være meningsgivende som en fælles praksis? Og så fået skabt nogle anvendelser af det her, Der giver mening og som passer ind i en bredere skolepraksis. Der tror jeg nogle gange, at det har været lidt for meget. Vi har den her bestillingsliste, vi er simpelthen nødt til at gå i gang fra en ende af. Og der tror jeg, hvis det skal virke, helt sikkert mere inddragelse og bedre inddragelse. Må jeg sige lidt til det? Fordi jeg er egentlig på den måde ret enig med Christian, og man kan selvfølgelig også klandre hele vores undersøgelse, for vi undersøger også reformen enkeltvis. Har de implementeret, ikke implementeret, og i hvilken grad? Men det er helt klart, også når vi ser kvalitativt, altså jeg synes det er positivt, jeg er ude på rigtig mange skoler hvert år, det positive for mig er altid at sige, der er sådan set ikke nogen på en skole, der ikke vil det bedste for børnene, og det synes jeg er rigtig, rigtig positivt, men det er jo vigtigt, at de tiltag, der så laves, også kan give mening, og som for den enkelte person i forhold til faktisk at gøre en forskel for børnene, og ikke bare de her checklister, nu har vi gjort det, og nu har vi ikke gjort det, for hvis det ikke giver mening for den enkelte, så tror jeg ikke på det, og jeg tror heller ikke nødvendigvis, det har en effekt, hvis man ikke selv er autentisk, eller tror på det man gør. Altså, der er børnene og eleverne egentlig ikke, der er de heller ikke dummere, end det kan de godt mærke, at vi gør bare det her, fordi vi skal. Tak. Så er der kommet et spørgsmål, og det handler om der er nogle værktøjer til at skabe faglig sparring. Har vi nogle værktøjer? Igen vil jeg... I skal simpelthen komme til seminaret på torsdag, fordi der er der nogen, der ved meget mere om det, end jeg gør. Og Louise prøver, som er skoleleder på Læsøgade Skole, prøver faktisk at sige, hvad har de gjort i forhold til nogle af de her ting? Og det er hun meget, meget bedre til, end jeg er, og meget mere kvalificeret, tænker jeg. Altså jeg tror, hvis mit råd skulle være, nu bliver det sådan det korte råd, altså det er også nu kan man sige, vi har også, der er rigtig langt fra vores kvalitative undersøgelser til, altså fra ledelse til eleverne, så det handler også rigtig meget om, hvad man fylder ind, og det er sådan set også det spørgsmål, jo egentlig går på. Men jeg har, og jeg tænker egentlig, det primære råd skal måske være, at hvis man ikke har tid til at gøre det ordentligt, så synes jeg faktisk, man skal lade være.
Fordi det, som vi også hører derude, det er, at det er meget frustrerende for lærere og pædagoger, når de siger, jamen han sagde godt nok, at han ville komme forbi på et tidspunkt, men han kom ikke rigtigt, eller han kom ind, og så, hvad ville han egentlig? Det forstod jeg ikke helt. Altså det der med, så hellere sige, jamen, så fordi lederne har travlt, I har travlt, så hellere sige, jamen så gør vi det i indskolingen eller et eller andet, for at prøve det af, og også ture og sætte sig lidt på spil i den sammenhæng. Ja, det er jo så let for mig at sige. Tusind tak. Så er der et spørgsmål, der handler om det her med øget inddragelse af pædagoger i undervisningen. Kan vi sige noget om resultaterne af den øgede inddragelse af pædagoger? Ja, altså vi kan jo altid starte med at lave lidt reklame for, at vi jo faktisk har et helt webinar, som handler om det. Det virker jo faktisk som om, at vi har ramt ret rigtigt i forhold til, hvad er det for nogle emner, vi vælger at dele ud i helt særskilte webinarer. Og det er den 17. november, at vi har et webinar om det. Det ligger om eftermiddagen. Så det synes jeg jo helt klart, det er godt lige at lave reklame, helt klart, at de skal overveje at deltage i. Når det er sagt, jo, så vi har... Vi har også helt klart nogle spændende resultater, og for den del af det, noget af det handler jo lidt om, at det der med, at lærerne og pædagogerne samarbejder, jamen så det giver også noget trivsel for de her to grupper, for hinanden også, når det er. Og nu snakker Bente meget om det her med, og det der med at stå alene, og det var også altså, en af de første resultater, vi havde med det her, det handlede også meget om, jamen, særligt pædagogerne er måske lidt klemte i, at du har, at din leder, hvem er din leder, når du er som pædagog, at så er skolelederen, og de måske ikke helt på samme måde føler sig set af skolelederen, som nogle af lærerne måske gjorde. Og det er noget af det, vi også kan se, at det har været en forbedring over tid, at den der med, at de oplever i højere grad, at de bliver set og anerkendt for deres arbejde. Jeg ved ikke, Bente, hvor meget vi skal løfte sløret for super mange resultater, eller om vi skal gemme det som sådan en total cliffhanger. Jeg synes godt, nu du sagde det næsten, jeg synes faktisk godt, vi kan sige, fordi det synes jeg faktisk var et utroligt spændende resultat. Det er sådan, altså hvis nu vi prøver at se, altså hvis nu at lærerne kan se en værdi i at samarbejde med pædagogerne, så kan vi se, at pædagogerne på den skole har en større arbejdsglæde. Og omvendt faktisk også, hvis pædagogerne kan se en værdi i at arbejde med lærerne, så er lærerne også mere glade. Og det synes jeg faktisk er et rigtig dejligt resultat, som i hvert fald tyder på, at hvis man ligesom værdsætter hinanden, så fungerer det også. Fordi altså, det må jeg sige, og nu bliver jeg så måske lidt normativ, der har jeg nogle gange været overrasket over, når jeg kommer ud. Nogle steder fungerer det rigtig, rigtig godt, men andre steder, så måden man taler om sine kollegaer, synes jeg er voldsom. Det er heldigvis blevet bedre. Tusind tak. Så er der, ja, og Christian? Jamen altså, så havde jeg måske egentlig et spørgsmål til Bente og Vibeke. Jeg synes, altså, nu var der jo ikke tid til at gå ned i alle resultaterne, men det der resultat om, at altså, høj målstyring kombineret med høj autonomi, det er noget af det, som giver gode resultater, men at det ser ud som om, at noget af det, der er mest i vækst, det er høj målstyring kombineret med lav autonomi, altså har I et bud på, hvad det dækker over? Altså, hvad er høj autonomi? Er det, at man har et godt velunderstøttet ledelsesrum som leder, eller betyder det bare, at der er ingen hjemme, du er fuldstændig alene på posten? Eller hvad tror I, det dækker over for en praksis? Der tænker jeg egentlig, at det centrale er jo her, at man ikke bare er alene i praksis. Det er jo netop det her med, at der faktisk er en kommune, som vil noget, og som ligesom sætter en retning. Altså det tænker jeg egentlig, på den måde, så er det ikke, fordi autonomi betyder ikke at være alene i praksis. Altså i hvert fald ikke, hvis det skal give resultater. Så det handler faktisk om en kommune, som ligesom prøver at samle en fælles skolevæsen. Og det er også noget, som rigtig mange gør. Og vi kan faktisk se, at når de gør det mere og mere, i hvert fald i forhold til at sætte mål, jamen så har det en positiv betydning, hvis lederne fortsat har autonomi, eller oplever at have en autonomi. Og jeg tror, og det er måske den primære lærer af det, fordi det her det er jo svært at måle og alt muligt andet, men der er simpelthen et eller andet med, at der er så utrolig mange projekter i gang i folkeskolen, så på den der måde ligesom at sige, altså, og det tænker jeg er både en udfordring eller en mulighed, kan man sige, både på
kommunalt niveau, men egentlig også på skolelederniveau og sige, hvad er vi som skole, hvem er vi, og hvad giver mening, som du faktisk også siger, hvad giver mening i forhold til vores skole, i forhold til vores kommune, og så gør vi det. Og så går man benhårdt efter det, nu lyder det virkelig strengt, og så alle initiativer, som ikke handler om det, skal man nok skrælle fra. Og så det der med at huske at følge ting til dørs, fordi man skal huske, hver gang man sætter et nyt initiativ i gang, så sker der det, at der er nogen, der bliver engageret og motiveret og prøver at gå, og så lige pludselig, så er fokus andet, nu skal du noget andet. Så det der med at faktisk lige have lidt ro og is i maven, også selvom eleverne måske ikke udvikler sig i den retning, man vil. Men hvis man tror på og kan se et eller andet på, at det faktisk gør en forskel, jamen så tænker jeg, så skal det nok gå, og også tro lidt på det. Og det er bare sådan lidt opfølgende, altså når lav autonomi, det I ser derude, altså hvad er det mest, er det meget, er det netop meget projekter, er det meget sådan projektitis, som man bliver lagt ned af, eller er det mere sådan, du ved, formelle retningslinjer og direktiver om, at man skal gøre ting på en bestemt måde, eller altså, hvad er det? Vi kan kun se, hvad de siger kvalitativt i den sammenhæng, og jeg vil sige, det er lidt af det hele. Og det er faktisk også initiativer på forskellige niveauer. Det er både i forhold til initiativer, i forhold til, nu skal vi arbejde med nye læringsmål, for eksempel. Det kan også være en ledelsesmæssig opgave, eller nu skal vi den her retning, som er noget, der kommer nationalt fra, men det kan lige så godt være noget, der kommer kommunalt fra. Nu skal vi prøve, nu arbejder vi med det her målstyret undervisning, for eksempel, eller PLF, eller hvad det er. Og det er ikke fordi, det jeg synes er vigtigt at påpege her, det er ikke fordi, der er nogen, der synes, det er nogle dårlige initiativer, som ikke giver mening, som vi talte om tidligere. Problemet er, det er mængden af dem. Altså, det er for mange af dem. Og det skal jo, jeg har lige haft et projekt i en kommune, og det vi kan se, det er, selvom der er nogle projekter, som ligesom er glemt, siger alle sammen, så har det nogle aflejringer også, måske på sigt. Altså, selvom man nu kalder det noget andet, eller ligesom fortolker det lokalt, og det tænker jeg, man skal have lov til. Tak. Vibeke, der er kommet et spørgsmål, og det handler om, at du i dit oplæg nævnte, at reformen ligesom er født med mange frihedsgrader. Kan du sætte lidt flere ord på det? Og egentlig ikke så mange ord igen, men sådan relativt kort. Jeg skal forsøge. Når jeg siger frihedsgrader, så det jeg egentlig mener her, det er, at altså, skolerne og kommunerne skulle jo ligesom selv definere indholdet. Altså, at det var jo lidt en rammelov. Altså, hvad ligger der i understøttende undervisning? Helt konkret, altså, det stod der, at der var en intention om det her med understøttende undervisning, og faglig fordybelse er jo også et rigtig godt bud på sådan nogle begreber, hvor man bare sådan, okay, hvad ligger der i det? Hvor går vi fra, at man har et ønske om den her understøttende undervisning, og men hvad skal den indeholde, og hvordan skal vi præcis gøre det? Det var også noget, lidt Christian han var inde på. Altså, det er det, jeg mener, når jeg så siger, at den her frihedsgrader, det var en kæmpe opgave for skolerne og kommunerne at definere indholdet. Tak. Christian, så kommer der et spørgsmål til dig. Og det er, at der er nogen, der spørger, kan du hjælpe undervisningsministeriet? Kan du hjælpe dem med den store fortælling? Okay, nu skal jeg høre dig. Jeg tror meget af det handler om at sætte nogle bud, lidt flere bud på, hvad det var, man ville. Og der tror jeg, at klasseeksemplet er understøttende undervisning. Altså, fordi mange steder er det blevet opfattet som om, at det er sådan et sted, hvor du rykker nogle træningsøvelser ind, eller du laver et eller andet løsrevet med noget motion, eller nogle sociale kompetencer, og så er eleverne klar til undervisningen. Eller, og især det der med, at det er det sjove afbræk i en røvsyg dag. Altså, det er i de 20%, at det sker, og i resten, der skal det bare være benhård faglig undervisning. Så det der med at give nogle billeder på, for eksempel en skoledag, altså hvordan kan du planlægge fleksibelt sådan så, at understøttende undervisning måske understøtter en naturfagsdag? Altså hvordan er det, du kan tage ind i forhold til, at man har noget, hvad hedder det, naturfagsundervisning, så er det meningen, at man måske skal bygge nogle ting, gøre noget, et eller andet. Det kan være noget understøttende undervisning, og så er der noget opfølgning igen i forhold til, hvad hedder det, hvordan samler man op på det, arbejder videre med det, og hvordan arbejder lærerne sammen om det, eller hvordan samler man og klumper, så du får en helt, for eksempel en kulturfase eftermiddag eller andet, hvor du ligesom bruger det her strategisk til at skabe sammenhæng i dagen. Og der tror jeg, det bliver meget sådan konkrete bud, hvor man måske gerne må nævne nogle fag, og også gerne må vise nogle ret konkrete eksempler på en skoledag, en skoleuge, hvor man har planlagt på den måde.
Og så tror jeg, at en af det, det handler også om at være lidt tydelig om planlægning og organisering. Fordi det der med et 40-ugers skema og så understøttende undervisningssegmenter på 10 minutter, 12 minutter ad gangen, det er altså ikke særlig mange steder, at det giver så voldsomt meget mening. Så det handler også måske om at være lidt modig og turde give nogle billeder på nogle ting, som er god praksis. Tusind tak for det, Christian. Det her var de sidste spørgsmål, der var, og det er også afslutningen på det her webinar. Så en tak til alle jer, der har deltaget. Og tak til jer oplægsholdere, og tusind tak, Christian, fordi at du tog dig tid til at deltage i det her webinar. Jeg kan sige, at man kan gense det her webinar på vores hjemmeside, hvor det vil blive lagt ud. Det næste webinar, og det er der allerede lavet rigtig stor reklame for, det er på torsdag kl. 15.30, som handler om faglig ledelse. Og det er jo, det, som jeg indledningsvis også sagde, så er det jo det første af i alt 6 webinarer, at vi kører nu her. Og det er en del af den samlede formidling fra evaluering af folkeskolereformen, som jo er finansieret af Børne- og Undervisningsministeriet. Jeg kan også godt afsløre for jer, at lige nu er vi i gang med at arbejde på et podcast, som vi ligeledes, og det planlægger vi, at det sker hen i december, bliver lagt ud på vores hjemmeside og også på emo.dk. Så der kan I følge med der, men vi skal nok gøre reklame for det, når de er færdige og når de er klar. Det var det, jeg ville sige, og så tusind tak for jeres deltagelse til jer alle sammen, og på gensyn.